Ja, riktig god skjæret torsdag. Så dere ser seg da litt lette sånn slørskyer. Men de har ikke noe særlig å bety for at de kommer ikke til å holde temperaturen noe nede. Det blir varmt nok i dag, det blir ca. 30 grader. Neste uke får vi sånn opp imot 35 grader. Så da kan det være varmt til bedre påskeprosesjoner, men det skal vi ikke gjøre da. Den siste er jo tidlig lørdag morgen. Ja, der i Stavanger kom i kaffebloggen etter langtidsvarslet. Det er riktig god morgen. God skjærtorsdag. Hvem av det måtte bety da? Er det noen som skårer seg? Jeg har brennt meg, jeg. Det var på litt varm olje når du lagde mat. Ikke noe særlig behagelig. Så det kommer til å ta noen uker og leke det. Men hvem som skar på skjærtorsdag, og hvem det ble skåret i, det må jeg si, jeg har ikke anelse om. Jeg er ikke noe spesielt interessert i den spanske påsken. Været i dag, det er jo sånn, jeg starter med bittelitt sånn morgenskyer. Men allerede nå så ser jeg jo at de er ferdig med å forsvinne, og før klokka er 12 så er de helt vekke, så vi får nok en fine dag med blå himmel, det er garantert. Jeg begynner å bli lei av oss å filme at jeg skal på bilen. Jeg må ha kaffe. Jeg begynner å bli lei av å filme disse påskeprosesjonene. Det er ikke noe særlig for meg, da. Det er ikke det, men samtrent det eneste det går an å få litt penger på her for tiden. Hvis du ikke skal nedlade deg til filming av bryllup, da. Men der er det igjen. Det har ikke folk heller så mye råd, så stort sett de fleste skal gifte seg, filme det selv med mobiltelefonene sine. Og så holder de en sånn tover, så får de et resultat som ikke ser ut i det hele tatt. Skal de vise det på TV-en, så blir det bare en sånn smal stripe på midten, så forstår de ingenting. Holder han som en hamburger, så blir jo alt så bra. Men å forklare folk det, det er ikke så lett. Kan jo bare se, det er jo mange som står og filmer rundt på disse påskeprosesjonene, og alle sammen står med telefonen feil vei. Så kan de skade med de opptagene, for de er jo ikke brukende til noe. Du kan ikke spille det av på TV-en, altså det... Ingen TV-selskaper vil kjøpe klipp. Ja, hvis det er veldig spesielt, hvis det er en ulykke, gjerne en dødsulykke, en terroraksjon, da kan de gjerne kjøpe det, men ingen som vil ha en sånn... Bare sånn koseopptak gjort på en sånn hva heter det? Vertical Video Syndrome. VVS, ja, hva hvis det var en som foreslo. Kutt ut det. Nei, hold telefonen som om det var en hamburger, så får du gode resultater. Ja, til kommentarene her så må jeg jo si at jeg tar ikke avstand fra den påskefeiringen de har i Spania. Den er grei nok, den. Jeg tar mer avstand fra hele religionen, fra hele den katolske kirken. For noen år siden så traff jeg en som drev, eller en hele gjeng faktisk, som drev og trente på å bære disse her med flåtene, pasoene, bort på bare en arme. Ja, det er jo mer så kalt den for det, da.
Aurelio. Der satt de og pilste seg ut forbi, og jeg snakket litt med dem og sa nei, de trodde ikke noe spesielt på Gud og sånt noe, men de traffs nå to ganger i uken for å trene på dette. Det var et veldig godt sosialt lag, og de likte godt å drikke pils alle sammen, og nå hadde de en god unnskyldning for å gjøre det. Ja, det synes jeg er jo helt uangripelig. Og jeg har akkurat blitt ferdig med å laste opp påske tirsdag til nettet nå. Så jeg har hele onsdagen igjen, altså gårsdagen igjen. Jeg har ikke begynt å redigere den gang. Så, men jeg har fått sendt av gårde de klippene så denne her TV-stasjonen skal ha. Og du vet, jeg selger jo eneretten til de da, så dere får jo ikke se det her. Så jeg vet ikke om jeg gidder lage noen YouTube-versjon for liksom det gode, de to gode klippene. Så viser jeg hva som skjer på Puerta de Villa i går. Jeg kan ikke bruke de selv, for jeg har solgt eneretten. Ja, ja, sånn er livet. Kanskje ringer de og hører om jeg kan bruke det likevel. De har jo allerede sendt det i det, så ikke så stor verdi for de når de har sendt det. Jeg vet ikke. Det er i hvert fall ikke så mange på kaffebloggen som er interessert i å se på uansett. Nei, altså, jeg må jo si at jeg har mer problemer med å akseptere kristne i USA. Sånn som dere hørte helt i starten her, da, fra det tredje programmet om kristenfundamentalisme. Nå har jeg vært snille med dere og lagt det på Twitter, så gå inn på kaffeblokken på Twitter, så finner dere det uten å måtte søke. Men det er ikke så veldig vanskelig å søke på YouTube heller. Skriv kristenfundamentalisme og kaffeblokken i søkefeltet, så er du nødt for å finne det. Det synes jeg er skremmende. Altså hvordan en tredjedel av amerikanerne virkelig tror at jorden ble skapt på 7 dager for 5000 år siden. Og da er sånn som dette her. Det er helt uunngåelig. Det er bare sånn det må ha vært. Ja, den lange videoen fra tirsdagens påskefeiring, den kommer ikke her i kaffebloggen. Den ligger vel egentlig på kaffebloggen også, du kan jo søke den, men den kommer ikke. Jeg vil ikke presentere den her. Det blir rett og slett for langt, og vi skal ha med et mye mer interessant påskeinnslag. Vi skal til Stavanger. Hamar, er det ikke der det ligger? Vikingskipet. De har åpnet nå i går, sånn gathering, store messe. Første gangen det var i medienes søkelys, det var på RTV, det var Jan Egil som var ute og lagte reportasje. Lagte flere reportasjer. Jeg har foreløpig bare funnet to. Men jeg fant i hvert fall den første nå, hvor de introduserer hele arrangementet, forteller hva gathering er, og her skal du få vite hva internett er. Ja, her får du vite hva internett er. Det er faktisk en som har prøvd det. Stavanger er Norges, om ikke Europas, oljehovedstad. Men du, Kurt Hansen, hva er det du er i ferd med å gjøre? Nei, jeg er i ferd med å flytte gathering fra Oslo og til Stavanger. Hva er gathering? Gathering, det er datafolk, som har sitt årlige møde og konkurrerer i tegning, animering, musik, lyd på datamaskiner. Og det vil sige, at vi kræver store, gode forhold og jobber under og mye strøm. Og derfor at flytte en sådan ting fra Oslo og til Stavanger, er i udgangspunktet det med mest interessant, du nogensinde kan gøre, fordi idrætshallen i Stavanger er vel det hal, eller en af de haller i Norge, som har mest strøm indlagt fra begyndelsen af. Så det naturlige udgangspunkt var jo at tage den.
nå skal altså idrettshallen i Stavanger bli hovedstaden for datafriker, for å si det sånn, altså i Norge. Ja, hvis du vil kalle oss for friker. Vi har kjempet i flere år imod akkurat ordet friker, og, ja, og få dem til å kikke litt mer seriøst på det. Og seriøst, det er det jo i og med at alle datafirmaene, de er der jo og kigger efter, om de kan finde nye rekrutter og få nye folk inden for firmaerne. Fordi de, som vokser op og lærer dataen hjemme og sidder og nørkler og gør de forskellige ting og programmerer, det er de, der virkelig kan det. Ja, der er vel nok så mange myter rundt data og datafolk, og det er vel en av de tingene dere vil forsøke å få slått i hele en del av disse stygge ryktene og vise hva egentlig er mulig på data, går ut ifra. Ja, for det, hver eneste gang vi har haft det tidligere, så har media jo desværre kommet og overfaldet oss. Og de har gjort det på det mest stygge tidspunkt, de kunne gjøre det på. Nemlig, når vi står og skal tage imod 1000, 1500, 2000 mennesker og rigge op dataudstyr og have dem i gang. Fordi at de grupper, der skal konkurrere, de konkurrerer i at lave en demo, som kan sættes ind i en datamaskine og kan spilles som en liten film. Mm. Og der er det en bor i Trondheim, en bor i Oslo og muligens en i Stavanger eller en i Bergen. Og de mødes der og har lagt hver sin ting. Og så strikker de det sammen på gatheringen. Og i de 5 døgn eller 4,5 døgn, vi holder på, der er de i aktivitet med lyd og billedhistorie over hele salen. Og sådan en ting som gathering, når den har været i Oslo, så har forældre rundt omkring ringt til mig og spurgt, hvordan og hvorledes de kunne sende 12, 13, 14-åringer ind til Oslo i 5 døgn, og så være i en halv med datafolk. Og så specielt når media har fokuseret sådan på, hvor farlige vi var, hvor mye vi kunne gøre og alt det her. Og alle de årene der har de kommet det første døgn og rent udsagt irriteret os som fluer, du ved, der kommer ind i en stue og skal sætte på nos eller brille, når du skal se et eller andet. Og det må bare være slut nu. Kommer der mediafolk det første døgn nu, så får de besked på at gå rundt og kigge og lade være med at gå i vejen. Om torsdagen, når vi kommer frem til, at de forskellige ting begynder at være færdige, så vil det blive vist på skærmen derinde. Og der håber jeg, at de for en gang skyld vil bringe os, akkurat som de bringer Melodi Grand Prix, og viser, hvad de her unge mennesker kan. For det har de gået glip af hver eneste gang. For når de har brugt det første døgn på at finde ud af, hvad vi ikke var, så var de blevet så irriteret, at de ikke ville være med mere. Og der så vi dem aldrig på afslutningsforsen. Og samtidig med det, så kan vi sige, at de fleste fjernsynsselskaber, som virker i Norge, de har bragt filmer på data og fra data, som var lagt i Canada og USA. Og hvorfor gør de det, når vi har ungdommer her, som gør lige så godt et arbejde? Hvorfor viser de aldrig det? Ja, nej, det var det. Og dere slår vel egentlig veldig hardt ned på kriminalitet og uting, hvis jeg har forstått. Ja. Selv leder jeg noget, der kaldes for SafeX International, norsk afdeling. Og det er jo virusbekæmpelse på data. Og ser vi noget kriminelt, eller ser vi noget af alt det, der skrives om i medier og avisen i dag, så slår vi hardt ned. Er der for eksempel nogen, der begynder at have billeder på skærmen, som ikke hører hjemme i sådan et samfund, eller andre ting af grov grad, som der står om i avisen, så har jeg specielt tang med godt isoleret håndtag, og jeg tager ikke 5 plejeøre for at klippe ledningerne til apparaturen, og jeg begynder hen ved stikkontakten, og jeg klipper han i små stykker helt frem til maskinen, og så tager jeg gutten eller manden i kraven, og så er det ret. Rett ut. Så det er altså ikke noen fare for de unger eller familier som da skal komme og se på her, for oss å se noe ufint. Det vil de altså bli spart for her. Jeg kan ikke garantere at de blir spart for det, men vi gjør hva vi kan for at det i hvert fall ikke skal være der. Fordi det her, det er kort og godt musikk, tegning og animering på data det dreier seg om. Og alle andre ting der, det, jeg har sett det på de forskellige pladser, jeg har været. Det er rigtigt. Men der er også blevet slået hardt ned der. Og denne gang, der ved de, at jeg er der. Og de ved, at jeg finder mig ikke i det. I det hele taget. Så jeg tror ikke, der bliver nogen som helst af den slags ting.
Kan du nevne litt av det som egentlig vil foregå inne i hallen? Det har blitt lagt frem en brosjyre. Ja. Så folk kan få henvende seg til ATV. Ja. Og inni der står det jo egentlig nok så mye interessant. Kan du fortelle oss litt av hva som er inne i brosjyren? Altså brosjyren, først den skrev på engelsk. Og det har vi gjort udelukkende for at presse ungdommen til at blive flersproglige. Og det viser sig, at de unge mennesker, som jobber med data, de er mye bedre i engelsk end alle de andre. Og er mye længere fremme på et mye tidligere tidspunkt. Men der bliver, som sagt, konkurrence for Amigaen. Der bliver konkurrence for PC'en. Og hovedkonkurrencen der, det er en demo-disk, hvor de i en kreation af bevægelse og lyd og billeder skal logge en form for film, eller eventuelt senere reklamefilm. Vi har igennem årene spekuleret på at få sponsorer, og det er vi næsten nødt til at komme hen og få nu, fordi at vi fik jo et chok, når vi skulle til Stavanger, på grund af priserne, men det skal jeg komme tilbage til. Men det her med at se, hvordan der vil læse folk gå ind på datamaskinen og programmere ind alt det, der skal ske, og hvordan de vil hjælpe at tage på en skriveplanche, sætte op ting og sokker, som søger at dannes et billede på skærmen, og at det billede pludselig kan begynde at bevæge arme og ben, eller en kugle kan hoppe og danse og spredte alt det her. Det er jo det, der er hovedsagen, og der skal de vise, hvor gode de er til at programmere sådan en maskine til at lave de mest fantastiske ting. Nå er det snakk om at denne gathering skal være i 4-5 dager, men du snakket om at de bruker betraktelig mye lengre tid på å lage det som egentlig kommer til å bli vist. Det er riktig. Hvor lang tid er det egentlig vi snakker om for å få... Det verste eksempelet jeg har hørt, det er 3 år for å lage sånn demodisk. 3 års arbeid, altså. Ja. De sitter da hjemme i nesten... De får fri timene de har da, utenom det som de kanskje ellers jobber med for å få til dette her. Ja, det er riktig. Og derfor kan du si at datakriminalitet med hensyn til kopiering av programvarer, det er en forferdelig uskikk også. Fordi de folk, der har siddet hjemme i lang tid, eller har jobbet i et firma i lang tid, for å få det her til å virke, hvis ikke de får beskyttet det på et eller annet vis, sånn til at originaliteten på disken kan beskyttes, så er det jo forfærdeligt at se deres varer på skærmer rundt omkring på alle pladser, og så får de ingen betaling for det. De er jo afhængige af, at publikum de køber de ting, de har lagt. Men de ting, vi logger på gatheringen, der, det er logt som en hobby og som en spændende ting. Og den bliver jo massedistribueret bagefter, så til alle kan få på bosserne og se, hvilke filmer, der er lagt, hvilke tegninger, der er lagt, hvilke musikstykker, der er lagt. Selv har jeg hjemme på min datamaskine, der er 80 forskellige musikstykker, som er lagt på dat med hensyn til alle instrumenttyper, til at man noget med sang i og alt muligt. Vi træffede på dere ude på en messe, så Televerket holdt, eller Telenor. De skal stille med x antal telekabler, og hva skal datafolk med en hel høy med telefonkabler? Vi har ikke brug for telefonkabler i det hele taget, men når vi er i gang derinde, så sidder der 10 eller 100 gange så mange hjemme ved datamaskinerne sine, og er interesseret i at følge med i, hvad vi lager, og hvor langt vi er nået. Og på gathering der skal vi have en maskine, vi kalder for Big Blue, og den vil have ledninger ud til apparater i hallen, så de i hallen de kan gå ud og surfe på internet over Big Blue. Surfe, unnskyld at jeg avbryter, men surfe og internet, det er noe vi har hørt veldig mye om i det siste. Der står blant annet en bok utstilt i de fleste kiosker, hvordan å bli kjent med internet. Ja. Og her snakker du om surfing og internet. Og er dette også noe som kommer til å være til stede på Gathering? Ja. Og det er vel mange der kommer for å få lov å prøve og jobbe op mod internet på gathering. Fordi at hvis de sidder hjemme
og skal bruge telefonen til det samme, så vil det koste dem mange tusinde kroner på ganske kort tid. Fordi de betaler desværre alt for mye for at få en sådan ledning til et internetsystem. Men nu skal det starte op i Stavanger også, så vi kan få internet som en lokal samtale, hvis vi køber os et medlemskab på internet. Og i hallen vil Big Blue være sat op, og der vil 500 mand samtidig i hallen kunne gå ind på Big Blue og få kontakt med internet og lære at jobbe med det. Og der koster det ikke mere end at trykke på apparaturet for at komme frem til internet. Vældig kort fortalt, Kurt. Hvad er internet? Internet, det er et verdensomspændende netsystem af dataoplysninger og datavarer, som er sharevarer, frivarer og alt muligt, som bruges rundt omkring i studentermiljøer og højskoler og højere læreranstalt og alt det her. Sådan til, at alle kan lære alt om alle. Hvis jeg for eksempel vil have mig en hytte eller et hus i California, så kunne jeg slænge den ud på internet og så spørge, om der var nogen, der kendte nogen i California, som havde en hytte eller et hus til salgs. Og jeg vil garantere jer for, at jeg fik svar. Vi kan jo tage det eksempel, som der var skrevet om i avisen her for et par dage siden, med at en rut fra et eller andet sted i USA søgte lærerjob i Stavanger, og hvor en Oslo-type svarte på internet, hvad Stavanger var. Så han skræmte hende totalt der. Det ved jeg ikke, men hvis vi andre havde fået fat i hende før, typen i Oslo havde svart, så har hun fået sandheden at vide om Stavanger. Så her kan man altså næsten søge om både jobber, hus og andre ting via internet. Altså, så det er en mere eller mindre slags store møteplads, samleplads, dette her, da, så man kommer i kontakt med hverandre. Helt kort og koncist. I dette øjeblik her ved jeg så nogenlunde, hvor mange der kommer på gathering. Og dere ude omkring, som ser på os, har ikke set en annonce i avisen. I har ikke set noget som helst reklame med gathering. Udover den der leaflet eller brochure, som vi har og kan sende ud. Som I kan have set, efter de har fået besked hos os. Bare de 500 leaflets, der er gået ud allerede nu, de er kommet via modem og internet, eller via bosser i Norge, som driver med programvarer på centraler der. Så. Og det vil sige, vi kan hente vores avis eller vores medier igen løse lufter. Så altså pressen har ikke været behjælpelige, men via deres egen presse, altså internet, så har da den oplysningen gått ud, og da har dere fået respons fra en del forskellige land faktisk. Ja. Jo, vi har fået fra Tyskland, England, Sverige og Danmark. Og her er det bare unge, spreke kropper, som kommer til hvert sted. Nej, det her det er vel det stævne, som der kommer størst forskel i alder. Plus, at der kommer handicappede på alle mulige fasonger. Fordi her kommer de for at møde de, som bare har været trykt ned på papiret, eller bare har været en stemme på telefonen. Og de har skrevet kilometervis med breve sammen igennem det sidste år, og nu kommer de her, så skal de finde hinanden i salen og skal få hilst på hinanden. Fordi at vi snakker om forskellige ting inden for dataverdenen. Snail mail for eksempel, det er hvis du sender et brev med posten. Ja, vel. Hvis jeg skriver et brev derhjemme, så kan jeg smelte den over til kompisen lige så færdig. Når jeg er færdig, man bare ved at slå på telefonen og så sige, sæt på modem med dit. Så går jeg ind på hans maskine og lægger ned brevet. Så kan han læse, hvad jeg sidder logget. Ja, hvad? Så det her er mye, mye større og mere ufatteligt, end de fleste kan forestille sig. Så de som har hørt lidt om data, begyndt at lære lidt om data, de burde så absolut at tage sig en tur ned på The Gathering for at se, hvad det egentlig drejer sig om. Altså. Ja, nu siger du The Gathering. Ja, du næsten sagde The Gathering. Nej, det her, det er, nej, fordi The Gathering, det er Crusaders i Oslo, som har haft det de tre årene tidligere. Og det er beskyttet. Vi har fået lov at låne navnet Gathering af dem for denne gang. Og det er bare for at lokke samlingen og så få en samling i år. Ellers har der ikke blevet nogen samling. Og det var jo veldig let at få startet og etableret dette her i Stavanger, var det ikke det? Jo, jeg tror det.
Jeg synes, jeg har verdens bedste plads. Idrætshallen, tennishallen ved siden af med sovepladser, Mosvangen Camping. Jo, det var så fantastisk og så ideelt. Altså, jeg startede op optimistisk til 1000. Og ja, ja. Når jeg skulle have med idrætshallen der, så opdagede jeg, hvad reality det var. 258.000 koster lagen for idrætshallen i 5 døgn. Og der betaler vi for 1 døgns opregning og 2 døgns nedregning. Mm-hmm. Men når vi fik forklaret Stavanger Kommune, hvad det drejede sig om, så fik vi prisen ned i 130.000. Altså ifra 250.000, så var det første shortet du fikk, så ja. Kom du i hvert fall ned på en leiepris på 130.000. Ja. Og 5 dage efter, at vi havde sagt ja til at starte med 130.000, så fik vi at vide, at hvis det var et religiøst foretag, der skulle have haft det, så ville de have fået det for 50.000. Ja vel. Så her er der altså en skille på leiepriser utifra hvem som skal leie. Eller? Ja. Men der har vel kommet flere sjokk enn akkurat bare det ene? Ja, det er Stavanger. Ja, det er Stavanger, ja. Stavanger og byråkrati, Norge. Du kan sige, at oljebyen her, den er farlig. Fordi at der har vi oljepriser. Mm-hmm. Vi kiggede på tegningerne på hallen. 32 udtakspunkter i taget. Med 3x25 watt på hver og 380 volt. Fantastisk. Mm-hmm. Det er jo det, de gælder for os. Ja. Men ak nej. Skal du have strømmen ned fra taget, så skal du have ledningsværk og omformer på gulvet. Og det er 50.000 til. Det var 50.000 til. Ja, og det har vi aldrig betalt tidligere. Og tidligere har vi betalt 40.000 til 50.000 for en halv, og så betalt for strømmen vi bruger. Men nu har vi halv med strøm gratis. Men vi skal have strømmen ned, og det er ikke gratis. Det er ikke gratis. Og hvis ikke der er nok strøm i de kontakter, der er i taget, så har vi en svære kabel, der kommer ind med et par tusind watt på os. Eller 1.200 watt er det vist. Og hvis vi skal ind på den, så tør jeg ikke spekulere på, hvad det koster. For når jeg var i forbindelse med de, som ægte rettigheder og havde ting og sørger til hjælp og brug, så fik jeg jo det næste chok. Vi skulle have bord, vi skulle have stoler. Ja. Ude på Jæren kan du lade en stol for 3 kroner og et bord for 5. Mm-hmm. Men når du går til Stavanger Forum og skal have sat op bordet til 2.500 mennesker, så var der en sådan oliepris. 90.000. 90.000, ja. Ja. Først leier dere hallen, og så må dere pittle med å betale 90.000 for å få låne stolen. Og 50.000 for utstyr for å få strømmen der. Det er 140.000 som kommer i tillegg. Det er jo mer enn nok det å være alene til å få folk til å gi opp, men du slår så videre. Ja, jeg har jo haft gode sponsorer tidligere. Gledet meg til å få de på banen igjen. Ja, så firmaer, som har støttet os tidligere, de er jo gået konkurs. Mm-hmm. Og konkursbehandling, den har taget så lang tid, på grund af det amerikansk retssystem og Bahamas og alt det her, så det kan være mange år inden. Men jeg har mistænkt andre datafirmaer for, og der knækket de. Men det er ikke rigtigt nok det. Vi skal ikke diskutere, hvilket datafirma det er og hvad der er bedst. Vi skal i hvert fald mødes og konkurrere, uanset hvilket dataapparat du bruger. Og skal have kos ud af det. Så vi har mistet vores hovedsponsor. Så gik vi, men vi fik en ny. Og den nye der sponsorer os med varer, som vi har solgt i hallen. Mm-hmm. Nemlig Coca-Cola. Og når vi gik til hovedfirmaet Coca-Cola i USA, så sagde de nej. De har netop givet 300.000 til Canada, hvor der også er et gathering i år. Og der er også et gathering i Sør-Frankrike i påsken. Så 300.000, det var nok, sagde de. Men vores lokale mand her i distriktet har sponset os med varer, som kan sælges. Og dermed er vi i gang. Så der er altså nogen her lokalt, som ikke sitter på sin store kæphest og tror de er nogen. Der er nogen, som har troen på dette her, og er villige til at hjælpe, altså. Det er det, men trods det, så er der en spærlinje stadigvæk. Mm-hmm. I kontrakten står der, at vi skal stille garanti for de 130.000 plus 5.000 for oprydning i hallen efterpå. Mm-hmm.
Hvordan vil man bære sig af med at stille en garanti på 130.000, når at varen skal sælges først? Ja, det var det. Og det er noget, du har jobbet med og stanget ja. Hovedet en del med at få det. Jeg må jo rundt og få folk som at stille garanti, og så sponsor, så vi kan op på de 130.000. Om vi har brug for de her lejder, det ved jeg ikke, men jeg tror ikke det. For kommer der 1.500 datafolk der, så er der 300.000 i indtægter på, at de kommer og skal være i halen. Ja, for de skal vel betale en visse sum for at få lov. De betaler en visse sum for at få lov at deltage, ja. Mm-hmm. Men den sum, den er sat op sådan til, at den er sat op til, at 12-åringer kan få listet ud af lommen på forældrene de 250 kroner, det koster. Det koster 250 kroner for ja. At deltage andre deltager. Ja. Og så koster det 5 kroner, eller 10 kroner for at sove. Mm-hmm. Og det vil sige, at der har vi tennishallen som flot seng med, at de tager med underlag og soveposer. Mm-hmm. For tidligere har de benyttet chancen til at sove i hallen. Men der er noget, der hedder brandfare og risiko, og hvis der skulle ske ulykker og den slags ting der, hvis der skal være søg i hallen. Ja, men snakker om brand, du måtte innom brandvæsen også. Ja. Det er ikke bare at sætte op nogle bord og samle nogle folk. Nej, i og med at der var Melodi Grand Prix der, de her 7.500 inden da, så tror jeg også, det var let der, men brandvæsen har faktisk været nogle af de snilleste så langt. Ja. For det var bare at forklare dem, hvad vi ville, og hvad vi ville holde på med, så fik vi besked på, hvor stor afstand der skulle være mellem borerne og borer og vægge og alt det her. Og nu har vi lagt den afstand i vores planer, plus at vi har lagt ekstra afstand ved alle borerenderne på de 40 meter lange borer, vi skal have. Fordi der kommer jo vores venner, som har handicap, og de skal have sådan til, at de kan komme ud i solen. For mange av de handikappene så er vel egentlig PC, Amiga, det er vel mer eller mindre nesten den eneste kontakten de har med omverdenen. Og ja, de er vel de, som er Televerkets største brugere, mm-hmm. med hensyn til at kontakte omverdenen og bryde ud af den ensomhed, det kan være at være hjemme. Og det er jo ganske interessant, at du møder op en eller anden plads der, du har snakket med en person over dataen i et år eller to, og pludselig en dag, når du sidder på en eller anden samling der, så kommer der en rullestol op, og siger, når der klapper dig på ryggen og siger, hej, her er jeg. Mm-hmm. Og du ved, du har aldrig spurgt om, hvem manden var, og hvordan han var, alt det her. Men du har jo dannet dig et billede af han der, mm-hmm. på grund af humoren og friskheden og alt det her. Og når du så ser, hvem der kommer der, så får du et chok i første omgang der. Men i og med, at du har haft så god en kontakt hele vejen der, så er det chokhjulet ganske let at overvinde. Så etter dere har været på brandvæsenet, dere har fået sat op nye planer, dere har gjort betragtninger, at de handicappede også skal få komme sig rundt, dere har fået en sponsor på brus. Nå forstår jeg at du skal ud på en længere rejse med lastebil her. Hvad er det bag dette her? Det er jo igen det her, vi skal spare penge, mm-hmm. for at få råd til det. Og dermed så kan vi sige, at vi skal have spundplader til at lægge oven på borerne, fordi der findes jo ikke borer, som er store nok til at sætte en 8-10 datamaskine op på. Så der tager vi at sætte op borer i hver ende af en spundplader, og så har vi datamaskine hen på midtregnen af den igen, og så laver vi borerne de her 40 meter lange med datamaskiner på begge sider. Mm-hmm. De Crusaders, som har lagt det tidligere, de har 150 spundplader og en masse elektrisk udstyr. Så der kører jeg til Oslo fredagen før gathering og henter det, og så tager jeg med mig hjem igen vores to bedste elektrikere, og lader dem dirigere ungdommer, som går på skolerne her, når vi skal sætte op det elektriske systemer. Så ungdommen her, de får lært lidt også, og får chancer til at prøve sig. Så er der altså en chance for ungdomsskoleelever at få lov til at være med og få gjort ting i praksis også, altså for at hjælpe det. Det her bør de ungdomsskolerne da følge op og tage kontakt med dig, i hvert fald de, som har indenfor elektrikere. Jeg har allerede de elektrikere, jeg skal bruge. Du har allerede fået det? Ja da, jeg har været og spurgt eleverne direkte. Det høres jo ud som du har holdt på nok så længe for os at få til akkurat dette her. Hvor længe har du egentlig holdt på at jobbe med det, eller dit lille projekt? Jeg gik ud af døren i Rygenhallen i påsken i fjor om lørdagen, og tog hjemturen der med bus
og Haugaland Dataforening, som var med mig igen på busturen. Og der havde vi hele brønden bag på bussen fyldt med dataudstyr. Mm-hmm. Når vi kørte derfra, der var jeg allerede fast bestemt på, at nu skulle det være sidste gang, at vi skulle rejse til Oslo, uden at de havde været her. Du har vel dine videre planer også? Skal det forbli i Stavanger, eller skal det tilbake til Oslo, eller skal du bevege lidt rundt på sig andre pladser i Norge? En ting er mine planer. En anden ting er, hvad de andre bestemmer. Mm-hmm. Jeg har fået lånet det i et år, og håber på at bevise, at vi kan. Og hvis jeg får lov, så er planerne mine at rykke nordover næste gang. Og første standpladsen, jeg tænker på, det er Bergen. Og så kan vi jo sige igen der, at vi må holde os inden for et område, hvor alle kan komme til fra Nordeuropa. Så tredje gangen, hvis jeg får den der også, så er jeg ikke helt hysterisk på at få vikingskibet. Hvor er det vikingskibet, så står som mål? Og kan I forestille jer, vikingeskibe med elektriske generatorer står udenfor at svive for at levere nok til, hvad vi kan samle der. Fordi når, hvis jeg får den her i havnen og er færdig med den, så begynder vi allerede der at reklamere for vikingeskibet og undersøge prismuligheden der. Men der slipper vi ikke udenom, at vi skal have sponsorer, som har pengetasker i orden. Ja, vi snakker om sponsorer. Vi har været inde om cola, og cola forbinder med kino. Du snakker om, at de skal producere film, og film med cola. Hvad har dere da egentlig at tilbyde publikum? Ja, det er ikke mere end 14 dage siden, der, at en nordmand lagde musikken på data til Coca-Colas nye reklamefilm. Mm-hmm. Uden at han havde været inden om gathering. Ja, og ting, som aldrig har været prøvet, og som også ligger og lurer i baghovedet, det er, hvorfor egentlig ikke finde et firma, som har lyst at lokke noget på data, og så udfordrer os til at tage det på næste gathering. Mm-hmm. Og hvis det er for stort et projekt, hvorfor så ikke lade os få firmaer i Norge til at udfordre os til, at i vikingeskibet, der mødes vi, og så håber på at have 5 eller 10 firmaer, som vil have en ny reklamefilm og et nyt ansigt. Og så lad os gøre det for dem. Altså her skal de virkelig datagenien i Norge får sig noe å bryne på, og de som er med å sponse kan da få seg en virkelig bra, ny ansiktsoppsløftning. Jo, det er egentlig det du sier. Ja, men det jeg også sier der, det er jo at de som eventuelt kan lage deres reklamefilm, mm-hmm. kan risikere å være 12 år gamle. Mm-hmm. Uden at de vet det. Ikke, Kvaliteten er nok så høy, altså. Ja. Ja, den er veldig høy. Jeg kan se 10-åringer programmerer på data, som har gået sammen med voksne og større og fået lært det der. Og igen dataforeninger og de samlinger der, det er ikke sådan nogle krumrykkede nørder der, som går rundt og er gullige i fjes og snotte drænder på og alt det her. Altså en datafrik der, der er to ting, du kan kende ham på, når at der skal være en gathering. Det er, at han har en colaflaske eller et colaprodukt i den ene hånd, og så har han en datamaskine under armen, hvor han fortvivlet prøver på at få en burger op til munden. Ja. Men nu siger jeg, at du får til en plads mellem 2.000 og 2.500, så sidder du foran sin maskin. Ja. Og så har du da folk, som vil se det. Det vil ikke blive nok så trængt foran hvert enkelte person. Nej, faktisk ikke. Der vil jo blive en udstilling op i indgangspartiet, hvor flere firmaer skal komme og præsentere nye varer. Mm-hmm. En af tingene, jeg kan nævne der, det er, at der findes et nyt produkt, som kan gøre en hvilken som helst maskine til en PC. Det har hørt jo interessant ud. Ja. Der er også nævnt i brochuren storskjerm, kino, ja. Surround-system. Ja. Nu har vi mindre end 5 minutter igen, Kurt. Så nu får du virkelig lire af dig de få ting, som vi ikke har været inde om. Vi har jo filmer på laserdisk, som bliver vist i Ole Clemens i sit boksrum. Mm-hmm. Vi tager og river ned ringen hans, for vi skal ikke have noget blodigt opgør der, men der vil blive vist blodige filmer der. Mm-hmm. Eller laserdisk. Laserdisk filmer, ja. Og i Storhallen, der kan vi jo sige, at vi skal have et lærer, som bliver
9x12 meter, og så en laserkanon over på tilskuertribunerne til at vise over på det lærred på modsatte side. Resultater af de konkurrencer, vi skal have, og musik og store højtaler i hallen der. Vi skal få væggen i hallen til at sprække. Så med andre ord, med et surround-system, med laserdisk-spiller, med filmer og det som bliver produceret, så vil lægen i Stavanger Kino blive en lille gutt og betragte når det gælder kvalitet. Filmerne, det er jo noget, der ikke er med i officielle program. Det er lagt for, at de, der er der, kan gå ind og slappe af til en film ind imellem og sidde og læne sig tilbage i en stol i et mørkt lokale og så bare følge med på ting, som er, de ikke selv har nogen indflydelse på. Publikum har vel også en mulighed for at stikke ind? Publikum har selvfølgelig en mulighed for at stikke ind der også, men det er spørgsmål, om de finder ledige sæder ind der. Men ellers så kan vi sige, at det, der bliver vist på storskærmen i hallen, der har vi jo alle de der sæder på tilskuertribunerne, som vi ikke kommer til at gøre noget med. Plus at de kan gå ned i salen og spørge og se på, hvad der bliver lagt. Og hvis det er sådan til, at de ser en, der lokker noget lignende, som det, de holder på med derhjemme, og hvis de går i stå i det, så kan de få et svar på det. Men da må man næsten slutte af med, Kurt, og da kan man jo sige, at de som ønsker brosjyren om The Gathering, eller Gathering 95, ja, så skal afholdes i Stavanger kl. 10. Det skal holdes i Stavanger fra den 11. til den 15. april i påsken. I påsken. Vi starter op for at mystificere det, så starter vi op klokken 00:00 imellem den 10. og 11. Så de som ønsker den brosjyren, de kan kontakte oss her oppe på RTV. Ja. Og vi skal love at vi skal i hvert fall komme og ikke fremstille dere som noen kriminelle datafriker. Så vi får ønske deg lykke til med det videre arbeidet og håpe at sponsorene her virkelig stiller opp for dette her. Høres jo egentlig veldig utroligt ud. Ja, det er bare, at vi kan komme i gang nu. Vi skal have en garanti til kommunen på 130.000. Og vi har frem til mandag tirsdag, den 22. og 23. Der må jeg gå til Stavanger Kommune og så lægge frem det, jeg har. Og hvis ikke de er tilfredse med det, jeg har, så kommer vi ikke længere. Så der er det kniven på struben. Og jeg har rent mine sko tynde på at rende rundt for at finde sponsor. Og alle bruger os. Alle kender os. Alle ved, vi er der. Men pengene, de sidder hardt. De går til de etablerede, som har været der i alle årene. Så hvis her, her er det jo snak om en garanti. Det er jo ikke snak om penge, som skal gives. Det er jo bare en garanti, som skal stilles for. Ja. Hvis de vil give penge, så kan de gøre det jo, men det er garantien, der skal stilles for, sådan til, at vi kan vise, at vi kan komme i havn med det her. Men da får man nok ønske dig lykke til, Kurt, og jo, så skal vi i hvert fald følge op den videre udvikling. Ja, jeg glæder mig til at arbejde sammen med jer fremover, og så vise, hvad vi kan. Flot. Projekt. Ja, dere får synes, at dere vil med katolske kirken, jeg bare liksom, kommer ikke helt forbi de der med kommentarene der. Jeg kan sige, at jeg bortsett fra at de er ansvarlige for nazisme, for det er de ikke. De har ingenting med Ku Klux Klan å gjøre. Altså, romerne er ikke ansvarlige for nazisme, og katolikken er ikke ansvarlig for Ku Klux Klan. Så jeg er vel egentlig enig i alt. Altså, det er jo ikke jeg som påstår at Gud er død. Det indikerer jo at Gud har levd noen gang, og det tror jeg aldri han har gjort, og aldri har eksistert noe Gud. Eller, skal jeg sige, at jeg vet? Høres på en måde så arrogant. Og da begynder man at skjønne, at det her men, det her. Jeg kan vel sige, at jeg ved, at der aldrig har eksisteret nogen Gud. Det klippet der, Gud er død, det vil jeg for øvrigt. Og kan det for alle bare høre på YouTube og søge efter Gud er død. Det er en katolsk præst, så opsummerer livet sitt. Han ble jo ateist omsider da, så en alderdom som pensionist, så en ateist pensionist i den katolske kirke er ikke så lett. Faktisk ganske umulig. Han får ikke lov å melde seg ut. Det er ikke mulig. Det er en sånn tvangsinnmeldte i kirken, men det var det jo mange som var i Norge og åkte opp tidligere. Nei, i stedet for at jeg sitter her og røvler, så må jeg komme i gang med redigering.
Så det betyder at dere skal se den sidste af de to videoene fra tirsdagens påskefejring. Den er ikke så lang. Og så er den ikke spændende heller. Den er ikke det. Men man må ta med vær i Stavanger først. Så vær i Stavanger, og så slutten av tirsdagens påskefeiring. Ha en riktig, riktig god skjær torsdag. Stavanger, the most beautiful city. Ja, riktig god skjær torsdag. Ja, i Stavanger så blir det oppholdsvær i dag. Det blir ikke så mye sol, og det blir ikke noe varme, det blir ikke noe fint vær. Men asfalten kommer nok til å tørke opp i løpet av dagen. Men så blir han blød igjen i morgen, så det er ikke mye godt vær, nei. Det er bare små glimt av sol innimellom. Jeg har en riktig god skjærtorsdag, alle sammen. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøtte. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap. Hedenskap, folk. Det begynner å stige her oppe. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap, folk. If you don't have any art, you're pretty much lost. Thank you.
Thank you.
If you don't have any art, you're pretty much lost. Inte mer socker tar jag, inte mer lade, släng inte gulrot.